Hun er en rigtig god ven, så derfor har jeg besluttet, at vi tog hjem til hende i dag. Og så blev vi sådan... Vi aftalte, at vi skulle spille. Eller, det var faktisk min idé, så... Så ja, jeg skal lige vælge nogle spil, fordi at det gider Louise. Nå, men det er der, det bestemmer. Giv lidt tabinaterne. Ja, men vi kan... Du vil ikke spille GTA, vel? Det kan vi ikke spille 2 gange. Du riser den! Og min pat. Og min pat. Ej. Du har riset. Jeg røg den ikke. Jo. Nej. Nu skal jeg lige se. Dem her. Godt. Nej. Hvad er det? Det giver ikke spil. Det er noget bilspil. The Last of Us. Det har jeg ikke prøvet endnu. Det kan vi godt prøve. Okay, det er en udfordring. Vi prøver det her. Vi skal prøve det her. Jeg har masser af drengespil. Ja, jeg har købt drengespil. Løvsaft. Det sletter ikke noget, jeg Og væk med det. Fodbold. FIFA 3, FIFA 8, FIFA 8 muligt. Fodbold. Kedeligt. Det var håndbold. Håndbold. Det ved jeg ikke, hvad jeg. I hvert fald FIFA. Sport 3. Nå, det er FIFA. Så. Nej! Overraskende! Så er det Jens, vi skal spille i dag. Det er simpelthen bare det her. Jeg har flere spil. Det er bare i hvert fald det her, det er udfordringen. Hvis vi finder et andet godt, Jens, hvad vi skal. Men det bliver da fucking hyggeligt, at vi skal spille. Så gør vi en stue. At lære derinde. Det her den fedt af Ullerfest. Og det ene har jeg selv købt. Og det Som om jeg slet ikke har købt de andre. Harry Potter kan jeg aldrig finde ud af. Nej, det er fucking sygt svært. Har du prøvet det? Ja, kan du huske, vi prøvede det? Ja. Var det du... Det er Batman. Det var den her. Batman er kæle. Ups. Den forkert. Ja. Det er den, jeg har købt. Og den her. Den har jeg bare fået. Star Wars. Okay, vi prøver 3. Lego The Movie. Hvad starter vi med? Af Lego-spil. Nå, kom. Godt. Pause. Prøv Hvad? Det er en i skuffer, så jeg tror også, det er en herinde. En skuff, det lå guld. Det du skal finde med. Mega godt. Jeg har slet ikke gjort noget. Hvordan kom jeg ind og min bror? Ja, hvorfor? Vi har Jan Jens video inde i min kanal. Jeg har kun en kort. Jeg har slet ikke noget.